making the two first injections. I've seen bigger men than you cry from this, so it's okay. Jeg er selvfølgelig lettet over, at det ikke var mere alvorligt. Samtidig så er jeg rigtig glad for at være med til at give den her tryghed. I'm getting off here and you're going to the hospital. Okay. Get well. Yeah. Okay. Bye bye. Uanset hvad det er, vi kommer ud til, og uanset om det er på et skib eller hvor det er henne, så står vi altså klar og yder vores bedste, uanset hvad det er. Situationen den kræver af os. På Bornholms akutmodtagelse har sygeplejerske Louise og kolleger travlt med at få en skulder på plads, der er gået af led. Situationen er kritisk, da manden ikke får blod ud til sin arm. Nu falder den af. Nej, den skal nok blive siddende. Ej, det er elektroden. Nå, jeg troede, du mente armen. Så skal han have noget mere smertestillende, og han skal have noget beroligende, så han kan slappe af, mens vi gør det. Det bedste er faktisk, at du skal om på maven. Kan du det, tror du? Da vi giver ham smertestillende og beroligende medicin, reagerer han meget hurtigt på det og falder faktisk i søvn. Så det gør, at vi ikke kan forvente ham om på maven, som vi gerne vil. Hvordan går det? Preben? Preben? Ja? Da beslutter vi hurtigt at lave planen om og trække skulderen på plads i stedet for at bruge spanden. Ja, det er flot. Træk vejret, kom. Det gør rigtig forbistret ondt, de ved det godt. Det gør jeg helvede til. Nå, skal vi lige komme lidt mere ned? Lige gang lige lidt ned, så prøver jeg også, at vi kan slappe lidt og så lige pulle en gang. Du klarer det så flot. Kan du se? Ja, hvis du bare gør det. Trykker jeg på dig her. Jeg ved godt, du gør forbistret ondt. Kolding er paramediciner Marianne ude hos en mand, der er blevet ukontaktbar. Marianne frygter, at manden har fået en blodprop i hjernen. Ja, han kunne gå hen til døren på en halv time. Så sæt du dig bare ned igen. Så sæt dig ned. I forhold til andre patienter, så har vi en tidsfaktor. Tiden arbejder imod os hele tiden, så vi har travlt, og vi skal skynde os ind på sygehuset med ham og få opløst en blodprop, hvis det er en blodprop. Det der med, at han sidder og kigger op af, er det noget nyt? Ja, altså jeg har ikke det før. Nej. Det, at han sidder og kigger op af, og han ikke har nogen tale, og jeg synes, han har en hængende mund i den ene side, det bekræfter lidt min mistanke i, at han kan have fået en blodprop. Christian, kan du kigge på mig lige? Christian? Christian? Ah, ah, oh. Kan du kigge på mig? Ah. Prøv at kigge på mig. Ah. Ja. Christian. Christian. Jeg ved, at vi er kort vej ind på sygehuset, så vi bliver nødt til at gøre nogle ting, så han er klar til at komme op på afdelingen, inden at vi kører. Så vi skal have taget et billede af hjertet, så vi kan se, om han har en okay hjerterytme. Og jeg skal ringe til neurokirurgisk afdeling og fortælle dem, at jeg kommer. Så der er mange ting at se til på kort tid. Og Christian, så er vi inde på sygehuset. Jeg føler, at vi har været med til at gøre en forskel sammen med kontaktpersonen, at hun har reageret på, at han havde det så dårligt. Jeg har senere fået at vide, at han har det godt igen, og det er da rart at have været med til at hjælpe ham. I Odense er fødselslæge Liselotte kaldt ind til et polsk par. Den højgravide kvinde er gået over tid, og babyens hjerte er begyndt at slå alt for hurtigt. Hello again. Is it active, the baby? Or... No. No? I'm not feeling it. You're not feeling it now? No? Barnet ligger med en puls, der er højere end normalt. Den ligger med en puls omkring 170.
det er unormalt at have, når man er et foster. I'll just put an ultrasound on and have a look, just to see if it's moving around. It's not really, because it's moving. Can you see the heartbeat? Jeg kan se, at hjertet slår hurtigt, og så kan jeg se, at den ikke bevæger sig så meget. So it's not because it's kicking around inside you. Det kan være farligt for barnet, når den ligger med en høj hjerterytme. Og det, at den ligger stille, kan være et faresignal om, at den er ved at være påvirket. I think that we need to do what is best, that we need to get the baby out, because we have no explanation why the heartbeat is high. Den eneste mulighed, jeg har for at finde ud af, hvordan barnet har det, er ved at tage det ud med kejsersnit. Ready. You're ready. Yeah. Yes. Let's go. Hey ho. Yes. Yeah. I think Stine will just talk with you. Yeah. Okay. Det er første gang Alexandra skal føde. Det mest optimale vil være, at hun fødte normalt. Men i den situation Alexandra er i, er det ikke muligt. Det er lidt slut op til det faktum. Anders, jeg har et grad 3 sektor, jeg godt vil have ud inden for en time. Når et fosters hjerte slår hurtigt, kan den bruge en masse ilt og blive stresset og blive påvirket og blive født og have det dårligt. I Holbæk viser røntgenbilledet, at Victor på 4 år har brækket sin arm så alvorligt, at den må opereres. Men først skal sygeplejerske Signe og kollega give Victor lattergas, så armen kan blive sat på plads. Hej Victor, jeg hedder Jette. Jeg skal lige hjælpe Signe lidt, ikke også, så vi kan finde ud af, hvordan vi kan give dig lidt lattergas. Jeg kan godt se, at den har det ikke så godt, den der. Jeg vil da prøve det. Nogen fra børnehaven. Er der nogen fra børn, der har prøvet lattergas? Ja, det har Alexander. Nå, hvad sagde han? Var det godt? Nej. Nå, synes han ikke, det var særlig godt? Nej. Okay. Så skal du trække vejret ind igennem den maske. Ja. Og inde i masken, der kan man faktisk ligge sådan, så det dufter lidt dejligt. Og, du må bestemme, om det skal være cola-duft, eller om det skal være jordbær-duft. Cola-duft. Skal det være cola-duften? Det putter vi. Kan du dufte? Ja. Dufter af cola? Ja. Skal jeg jo passe på, at jeg kommer til at røre med din dårlige arm, ikke også? Lugter den stadigvæk af cola? Nu vasker han lige armen lidt. Kan du mærke det? Han skal faste i 6 timer, inden han skal opereres. Men vi bliver nødt til at gøre noget ved bruddet, fordi han netop skal vente i de 6 timer. Så det sidder pænere, fordi hans arm eller hans hud kan være truet. Nu kommer der et prik i din arm, hvor Jup han lige giver dig et stik, ikke også? Flot. Du er så dygtig, super flot, Victor. Og træk vejret godt i masken. Bare slås godt, ikke? Du er så dygtig, Victor. Vores læge, han ligger lokalbedøvelsen, og det ligger han ind omkring brodet. Og i det, han så har fået trukket brodet lidt på plads, så skal vi skynde os at gipse, mens at den nu er i den rette vinkel. Så får du sokken på her, som vi snakkede om, Victor. Strømpe på armen. Har du ondt, Victor? Nej. Nej, det var godt. Det, at man hiver i brud, det er, at man forlænger lidt, fordi når man brækker armen i den her situation, som hos Victor, så forkorter man knoglerne en lille smule, og så prøver man at give lidt længde på og få sat dem i den rigtige vinkel. I Roskilde er en multiallergisk kvinde stadig i kramper. På grund af hendes mange overfølsomheder har paramediciner Camilla svært ved at behandle hende med medicin. Men du synes, det lukker til i halsen, Connie? Ja, ja. Men bror, Connie, du er den, der kender din egen sygdom bedst her. Stille og roligt, Connie. Kramperne er tiltagende, og jeg kan faktisk også høre, at patienten er begyndt at få besvær med respirationen. Så spar på luften, Connie. Spar på luften, der kommer et prik. Så hold inden, ja. Vi giver adrenalin.